sker der? Hvor er jeg? Rumskib. Og kæft, det grønne rumskib. Hvordan kan jeg forstå jer? EU. Jeg ved ikke en skid om EU. Sejt. Farvel, Lasse. Okay. Hvad EU er? EU det er en union, som blev startet af Tyskland. Nej, det var smart. Nå, det blev startet af Tyskland og Frankrig, og de startede en kul- og stålindustri, og den startede de efter 2. verdenskrig sluttede i 1945. Og det tjente de rigtig gode penge på. Så der var flere lande med, såsom Danmark og Spanien og Holland og Storbritannien og Grækenland og Portugal. Og altså er der 27 medlemslande. EU hed førhen EF, og de skifter navn i 1993. Og de fleste lande, der er medlem af EU, de har euroen som deres mønt, men det har vi ikke i Danmark. Det bestemte nej. Det skulle stemme om det. EU's hovedkvarter ligger i Bruxelles i Belgien, og de skal nogle gange hovedkvarter et andet sted. EU det består af det europæiske råd, hvor alle medlemslandene minister og EU's præsident de sidder. Og kommissionsformanden, han sidder der også. De holder møde hver halve år, hvor de diskuterer den politiske linje for EU. Så er der Europakommissionen, der består af 27 kommissærer fra hvert medlemsland. De holder møder hver onsdag, hvor de taler om, hvordan de kan forbedre EU's helbred. Så er der Europaparlamentet, som består af 754 medlemmer, som repræsenterer EU-medlemslandenes borgere, og de er valgt af deres egen land. De sidder der cirka 5 år i træk.